Historien om adelen i 1700-tallet er tit historien om den brøsige herremand, der piner sine stavnsbundne fæstebønder. Sådan har det givetvis været nogle steder, men herremanden har ikke altid selv haft for godt. Det var ikke nogen garanti for lykke, at man kunne diske op med en barontitel og en masse fine aner i bagagen, og at selveste kongen havde været ens fader. For bare fordi man har et gods, behøver man ikke at have guld. Og hvad hjælper det hele, hvis man dør, før man har nået at forvente den økonomiske skude, og før ens børn er vokset til? Det er ikke det første, man tænker på en dag, hvor solen skinner og fuglene kvidrer. Men på Holckenhavn Slot lige uden for Nyborg er store dele af 1700-tallet lige med pengevanskeligheder og tidlige dødsfald. Sønner arver deres fædres økonomiske problemer om at låne penge af købmænd i Nyborg og Odense. Der er arv, der skal udbetales, og enker og umyndige børn, der skal sørges for. Gælden bare vokser og vokser. Og en forfalden hovedbygning, dårligt dyrket jord og kvægpest gør ikke sagerne bedre. Først omkring år 1800 begynder det at se lidt lysere ud. Holckenhavn Slot. Sådan har det heddet de sidste 338 år, opkaldt efter Holck-slægten. Den nuværende ejer er også en Holck, Christina Hou Holck. Og navnet og slottet er ikke det eneste, hun har fået med fra generationerne før hende. Hun har for eksempel også fået et sølvbæger. Jamen her bagved mig, der har jeg min tipoldefar, 6 gange tipoldefars gamle krus stående. Og det er lavet i forbindelse med hans bryllup til Elisabeth Friis tilbage i 1707. Og hvis man kigger her på låget, så kan man se 2 inskriptioner af deres våbenskjold. Det ene det er det holske våben, og det andet det er hendes våbenskjold. Og der kan man se, at det er et 4-anevåben, hvor man blandt andet kan se, at de 3 små ærn, det symboliserer Friis-slægten, og så har man hernede det ulfeldske våben med valgravnen. Selve låget her, den kan jo selvfølgelig stadig åbnes, om enten er lidt skrøbelig. Man ved ikke, om det har fungeret måske som et drikkebæger, eller om det er en ren prydsgenstand. Og man kan se, at den har små løver hvilende her på fødderne, og også heroppe jo en ting, som også går igen i det holske våben, så det kunne godt være måske noget symbolik, man ligesom har ført videre ud i selve kruset her. Hvorfor er det sjovt, at Ulfeldt er repræsenteret på 4-anevåbnet? Jamen det er det jo, fordi at Holckenhavn er jo bygget, i hvert fald de oprindelige dele, er bygget af Ulfeldt-familien. Så derfor er det jo sjovt, at man her har, at hendes farmor stammer tilbage i Ulfeldt-slægten. Hun er faktisk, hendes farmor er faktisk datter af den anden Ulfeldt, der bygger selve hovedbygningen og riddersagsfløjen og det lille porthus på Holckenhavn. Altså den allerførste start til Holckenhavn i virkeligheden. Skal vi ikke gå over og se på det? Det synes jeg bestemt, vi skal. Jamen her er vi i slottets dansesal, og som er den oprindelige del af Holckenhavn. Og heroppe der har vi ham hængende på en af slottets vægge som barn. Han kom hertil i 1672 sammen med sin far som 7-årig, og han overtager stedet her som 30-årig, men han når kun at have stedet her faktisk ganske kort, fordi han dør ganske ung. Og overlader det på det tidspunkt til sin søn, som kun er 13 år gammel, som han så giver stedet hertil. Christina Holck, hvordan er det at kunne føre sin slægt så langt tilbage? Jamen det er jo rigtig, rigtig spændende at have en slægt, der er så gammel som min. Jeg er jo selv 14. generation her på stedet,
Og det, som jo er sjovt, det er, at jeg har jo en historie, hvor alt er beskrevet for mig, fordi at man altid har interesseret sig for slægterne på grund af stedet Holkenhavn. Så jeg kan jo gå tilbage, og så kan jeg finde hver eneste slægt og se, hvad de ligesom har udrettet her på stedet. Og det gør jo selvfølgelig, at man føler en ekstra stor tilknytning til stedet, når man ved, at ja, at 1341 har lagt et stort arbejde i at drive stedet her og få det til at være det sted, som det jo er i dag. Føler man så også hivet lidt i nakken af alle de her aneportrætter? Ja, det gør man jo også. Eller jeg vil i hvert fald sige det på den måde, at man føler i hvert fald en form for forpligtelse over for dem, om at man prøver at gøre sit allerbedste, sådan at deres livsværker føres videre.